Til endnu en magivideo. Vi sidder lige i mit crib, altså hus, sammen med ham der, og det er mig og Lukas. der er med et ny skuespiller. Og vi er i gang med at lave nogle pandekager. Okay, Vi mangler noget mælk. okay, jeg finder noget mælk. Så han kommer tilbage. Så har vi noget mælk. Okay, jeg hælder mælk op i. Så, Okay, jeg har lige lånt den her. hvad mangler vi? Men altså, må jeg lige hurtigt sige noget? Vi har et eller andet, en slags morder eller noget, assassin et eller andet, som der nogle gange kommer og dræber andre folk, og det er skide irriterende. Vi vil prøve på at finde ham, og i dag, der vil jeg trylle mig nogle steder hen. I dag, der vil jeg trylle mig op på rutsjebanen. Kom, lad os lige alle sammen trylle os ud. Hej. Okay. Hej så er vi tryllet os ud af det der røde hus dernede. Ja, der er den. Det er lige dernede. Okay, og nu vil jeg så trylle mig over på det der hustag. Det der. Ja, det vil jeg trylle mig over på. Okay. Okay, 3, 2, 1, action. Hvor er han? Oh my god! Lukas, skal du ikke komme herover? Okay. Wow! Nej, okay, politi og kameramand tryller hernede. Okay. Oh my god. Se, det er så... Vi har tryllet os op fra den der rutsjebane derop. Nej, faktisk. Sådan her. Derfra, derop til, og nu hertil. Men hvis du tager kameraet, så prøver jeg at finde assassin. Okay, 3, 2, 1, nu. Hej. Han står der, hvis jeg så ikke kan se ham. 3, 2, 1. Wow, pas på. What? Han er død. Kom derfra. Der er sgu da noget. Wow, shit. Og nu gemte jeg mig. Wow, shit. Der er vist en. Jeg må hellere... What? Hvor blev han af? Okay, jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre lige nu. Okay. Wow. Ah. Så mødes vi igen. Alt derude, jeg har taget kameraet. Nu vil jeg gøre dem begge to onde med magi. Kom, lad os lave hærværk, begge mine onde venner. Kom, begge to, tag den her. Gå over og lav hærværk, hvor I kan. Også dig.